Hej, jeg hedder Mads, og jeg er formand for deltagerrådet på Greve Produktionsskole. Og jeg hedder Camilla, men bliver kaldt for Poxy, og jeg er næstformand for deltagerrådet. I vores tid som næstformand og formand har vi arbejdet stærkt for at få en fartbegrænsning op ude på vejen, da det har været farligt at komme over vejen, da man må køre 80, og bilerne kommer hurtigt rundt. Vi har både værksteder på begge sider af vejen, så derfor er det dejligt, at vi nu endelig igennem samarbejde med andre og sammen med den tidligere formand for deltagerrådet har fået en fartbegrænsning på 60 km/t derude. Og så har vi også fået indført en masse arrangementer her på skolen, blandt andet Halloween, fastelavn, teambuilding-dag, og så har vi en grillfest. Og det er alt sammen noget, mig og Mads har været med til at indføre her på skolen, og også Christian, vores gamle formand, der også har været med til at få det indført. Så nu vil vi gerne give bolden videre til de næste nye formand, deltagerrådsformand og næstformand. Og så vil vi bare sige, at deltagerrådet er et rigtig godt initiativ her på Greve Produktionsskole. Jeg føler virkelig, at jeg bliver taget alvorligt i deltagerrådet. Og det håber jeg også, alle de andre, der har været med, imens jeg har været her, har følt, at de er blevet taget alvorligt. Det er sådan, at vi holder deltagerrådsmøde på en fredag, hvor der også er lærermøde lige bagefter. Så alle vores ting, vi har snakket om, og beslutninger, vi har taget, de bliver taget op på lærermødet, og så får vi svar om mandagen, om det er blevet godkendt. Ja, og så vil jeg også bare gerne sige held og lykke til de nye. Og give bolden videre. Ja. Her er bolden.